Ja. Altså, jeg synes, der er noget misvisende i at kalde noget for livstid, hvis det ikke er livstid. Mm. Så er der spørgsmålet om, hvordan afsoningen er. Der må man sige, i forhold til de mange, der kommer fra andre lande og andre kulturer, apropos, der er der nok et lidt for højt komfortniveau i de danske fængsler, hvor jeg synes egentlig, at hvis nu du er iraker fra et land, og kommer til Danmark og begår kriminalitet, hvorfor skal du så ikke afsone i et irakisk fængsel? Det tror jeg, der vil have en større afskrækkende effekt end i et dansk. Mm. Hvis du for eksempel er dømt for narkokriminalitet. Men er det menneskeligt at sende folk ned til et fængselssystem, som er meget værre end os selv? Man kan sige, når vi har lukket dem ind, har vi så ikke automatisk et ansvar for det menneske, vi har lukket ind? Nej, jeg synes jo, de har lukket sig ud ved at begå kriminalitet.